Det er Søren Hansen, der er byrådsmedlem i Vordingborg og EU-kandidat. Værsgo. Tak. I dag fejrer vi den vigtigste lov i Danmark, nemlig grundloven. Det er i dag 175 år siden, at kong Frederik den 7. i 1849 underskrev grundloven og gav det danske folk rettigheder. Rettigheder, som vi i dag tager som en selvfølge og som ukrænkelige. 2 af disse friheder, rettigheder, gør vi blandt andet brug af lige nu, nemlig forsamlingsfriheden og ytringsfriheden. Selvom disse grundlovssikrede rettigheder anses som selvfølgelige og ukrænkelige, befinder vi os i en tid, hvor disse rettigheder er under voldsom pres. Desværre har vi flere gange oplevet, at danskere, som ønskede at gøre brug af deres grundlovssikrede rettigheder til at forsamle sig og ytre sig, har fået frataget denne rettighed på grund af voldelige personer og grupperinger. Personer, som via deres opførsel, herunder råb og trusler om vold, har fået politiet til at fratage danskerne deres grundlovssikrede rettigheder med henvisning til selv samme danskeres sikkerhed. Dermed vinder de voldeliges vetoret gadens parlament. Det er ikke en ret, der er sikret nogen sted. Det er naturligvis en kæmpe skandale, at man på den måde kan fratages sine rettigheder. Endda på et grundlag, der burde sikre, at netop de voldelige blev fjernet fra området. Desværre oplever vi, at den slags opførsel ikke blot tolereres og accepteres. Til tider bliver de endda hyldet af partier, som kalder sig demokratiske, nok primært fordi det går ud over nogen, de er politisk uenige med. Med den siddende regering har vi oplevet, at udlandets reaktioner på ytringer, uanset hvor tåbelige disse har været, har ført til lovindgreb, der indskrænker danskernes ytringsfrihed. Her taler jeg naturligvis om den såkaldte koranlov, som blev indført for at forhindre danskerne i at ytre sig på særlige måder. Dette er alene fordi regimer i udlandet fra lande med kulturer og samfundsnormer, der ligger milevidt fra den danske, har presset os. Med en kultur, der ikke giver nogen som helst rettigheder, som dem vi i Danmark anser for selvfølgelige og ukrænkelige. Det er en lov, som er en skændsel over for den grundlov, vi i dag fejrer. Et vælgerbedrag af sådan kaliber, at det næsten burde være et lovbrud i sig selv. Men mens danskerne slås med den 78. 20. regering, efter at kong Frederik den 7. underskrev den første grundlov tilbage i 1849, så samles der stadig tungere skyer over Danmarks grundlov. Der er kræfter i Danmark og ude i Europa, hvis største ønske er at svække den danske grundlov og den danske nationalfølelse. Dette skal blandt andet gøres for at hæve deres egen traktat som den højeste lov i alle forsamlede lande. Det skal gøres ved at samle mere og mere magt langt fra Danmark. Det er naturligvis den europæiske union, der er tale om. Stadig flere og flere love bliver dikteret via direktiver med mere fra en europæisk union, som aldrig har holdt sig tilbage for at fravaste medlemslandene deres suverænitet. Som en anden grådig overlærer Andersen farlig til fadet, når tungen kommer på bordet. Det der er sket med historieløse politikers hjælp. Politikere uden national stolthed, i hvert fald uden for nationalstadionet. For når der er landskamp, så er man dansk, endda med stort D. Og man viser det stolt frem på de sociale medier. Men når dørene i Europaparlamentet lukkes, og der skal stemme om budgetterne, som er den glade giver af danske arbejderes skattekroner. Skattekroner, som ikke kommer til at gå til den pressede velfærd i Danmark, ikke til de stærkt økonomisk pressede pensionister, men til en europæisk union, der mest af alt virker til at have en økonomisk forstand som en 5-årig i en slikbutik. Som der stod på nogle t-shirts i min egen barndom en sommer, lad det koste, far betaler. I den europæiske union lyder det, blot lidt omskrevet fra dengang, lad det koste, arbejderne betaler. Hvor EU startede som et fredsprojekt, der havde til formål at sikre freden igennem samhandel, så er EU ved at finde sin rolle som en føderal stat med et parlament, der kræver større og større indflydelse på medlemslandenes lovgivning. De har sågar indgået aftale om at etablere egne hærstyrker. Men med 27 lande, hvoraf 24 er medlem af NATO, så handler det ikke længere om freden. Det handler om magten. Som John Mogensen så fint udtrykte det tilbage i 1972, hvad fortidens hære ikke kunne klare, kan nu ordnes per kontrakt. Det er min klare overbevisning, at vi ser ind i en tid, hvor det efterhånden gamle elitære ønske om et samlet Europa under én fane
er ved at lykkes. Men er der noget, historien har vist os, så er det, at Europa består af befolkninger og kulturer, der om end er kompatible, så er det med hver vores historie og kultur, som vi hver især er stolte af. I Danmark er det en del af den kulturarv, vores gamle grundlov, som vi fejrer. En grundlov så præcist rammende, allerede ved underskrivelsen, at vi ikke har haft behov for at revidere den anden nogle ganske få gange i de forgangne 175 år. Det er en grundlov, som i høj grad er noget, vi i Danmark kan være stolte af, og noget, som vi ikke må lade blive erstattet af en eller flere traktater fra EU. Den danske grundlov er så stor en del af den danske selvforståelse, at det vil være en forringelse at beholde den som den ypperste, som den ypperste lovgivning i et selvstændigt, suverænt Danmark. Et Danmark, hvor også den lovgivende magt sætter danskerne først. Et Danmark, hvor fanen er rød med et hvidt kors og ikke blå med gule stjerner. Tak for ordet og glædelig grundlovsdag.